Mens Superliga-spillerne har været i gang længe, så har alle seriefodboldspillerne utålmodigt ventet på foråret. Nu er græsset grønt, og forventningerne til sæsonstarten er de samme, uanset om det gælder Superligaen eller Serie 6. En landsby på Sjælland i april. Nu tror de måske, at vi er helt derude, hvor kraverne slet ikke kommer. Men faktisk ligger Reerslev centralt, 4 km fra Tågerup, og der er kun 2 spurter og et langt udspark til Risbjerg. Reerslevs store virksomheder ligger hen, øde og forladt. Produktionen er gået i stå. Nu tror de måske, at landsbyens beboere er i forsamlingshuset, eller oppe i Reerslev Kirke. Men der er ingen hjemme. Denne mand ved, hvor Reerslev skal hen. Ja. Jeg er meget med, og jeg vil meget gerne have, at midtbanen skal komme over kanterne. Dette er en stor dag. Første kampdag for Buerup Reerslevs 2 seriehold. Der er nerver på. Så jeg har sådan set været i gang lige siden i morges, da jeg sidder og kigger også på det, altså sidder og filosoferet. Kom hjælpe Martin! Noget med at prøve at spille, altså noget med at, der hvor de spillere skal være, og hvilket slags spil man skal prøve at spille. Sådan er det at være træner. Ej! Satan, han låser det, mand! Nej, mand! Jeg lægger meget vægt på den enkelte spillers udvikling, frem for om man rykker op eller ned. Altså jeg ser et større mål i at udvikle de enkelte spillere til nogle bedre spillere. Fodboldbanen ved Reerslev Friskole. Det er her alle byens våbenførermænd er forsamlet. Nu tror de måske, at rigtige mænd står med hænderne i lommen. Men der findes bedre måder at varme fingrene på. Det er Serie 6-holdet, der skal først i aktion. Der klædes om i gymnastiksalen. For gæsterne fra Eggeslev Magle er i skolens eneste omklædningsrum. Så er vi ved at være. Men inden sæsonen starter, er der lige en enkelt regel, der skal på plads. Så vil jeg gerne have, at man ikke ryger inde i det omklædningsrum, hvor man er omklædt. Man klæder om. Det kan man gøre udenfor. Sådan, så der er dem, som ikke ryger, de ikke bliver generet af det. Og jeg synes også, at det er passende, at man inden en kamp, så man lige går ud og ryger et andet sted, man ikke står og ryger, der hvor man klæder om. Serie 6-holdet er i gang med kampen mod Eggeslev Magle. Nu er det spillernes vinterrustne teknik og knoldene på friskolens ujævne bane, der bestemmer begivenhedernes gang. Så træner Finn Kavl kan koncentrere sig om førsteholdet. Og vi er færdige med de her 10 stykker, så bliver vi lige liggende på ryggen. Og nu tror de måske, der ikke er nerver på, bare fordi det er serie 4. Jeg har sommerfugl med ham. Så håber jeg i hvert fald ikke, vi tager i dag. Det er en af de vigtigste kampe. Det er den allerførste. Hvordan det? Vi skal komme godt på start i dag. Fordi nu er vi lige rykket op og sådan noget. Og tager vi, så falder moralen måske en lille smule. Er du nervøs? Mig? Lidt. Man tænker lidt på kampen jo. Det gør man. Nu er det jo altid noget særligt med den første kamp i sæsonen. Hvad har du gået og spekuleret på i formiddag? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Det er jo godt at komme ud med 3 point i hvert fald. Det er da helt sikkert. Så, men vi vil lige rykke op, så det skal man også tænke på. Så en 0-0, det er måske heller ikke helt dårligt til at starte med for os i hvert fald. Slet ingen grund til betænkeligheder. Buerup Reerslev pressede Hvidebæk og fik nerverne i ro med en hurtig scoring. Udmærket! Og det skulle blive endnu bedre. Straffespark til hjemmeholdet. Og Brian Jensen scorer lejende let til 2-0. Og venner, vi stopper ikke der, venner! Toget kører videre! Men toget gik rent faktisk i stå. Anden halvleg. Ja, kig op bagved! Hvidebæk har overtaget kampen, og her går det galt. Satan, vi vil ned. Sejren er i fare, og nu begyndte den lange vinter at gøre ondt. Simon Vager bæres fra banen med krampe. Nu tror de måske, at hjemmeholdet smed sejren væk. Men for de gamle som faldt, er der ny overalt. Brian Dahlin alene igennem. Han bliver pareret i første omgang, men nu skal det være. Ind til Martin Melchersen. Sejren er hjemme. Nu må der jubles. 3 point. Så mangler vi kun at få kåret kampens bedste spiller. Nu tror de måske, der er rift om den ærefulde titel. Brian 3, Jens Schmidt 2, Johnny Hansen 7. Hvad der sker? Ja. Jeg har fået for mange stemmer. Det skal du give. Ja. Det er dejligt. Giv nu et dumme svin. Okay.
Nu tror de måske, at disse prægtige og sunde unge mennesker drikker en hel masse øl, når de har vundet. Og hvis de tror det, så tror de faktisk fuldstændig rigtigt. Ja, mere fodbold